Hej og velkommen indenfor i Miles aktive køkken. Jeg hedder Mikkel, og i dag kunne jeg godt tænke mig at vise jer vores super lækre indbygningsdampovne og hvad man kan bruge dem til i hjemmet. Vi producerer tre forskellige slags dampovne. Det ene er en dampovn i sig selv, det andet er en dampovn med almindelig ovnfunktion, og det sidste er en dampovn med mikrobølger. Den her video kommer til at handle om dampovnen i sig selv. Ønsker du at se en video om dampovne med ovnfunktion, kan du finde linket i beskrivelsen under den her video. Med en dampovn i køkkenet åbner man op for nogle helt nye tilberedningsmuligheder i hjemmet. Vi snakker blandt andet sous vide tilberedning, pochering og blanchering. Men i dag kunne jeg godt tænke mig at vise jer dampen og hvad dampen kan alene ved at tilberede nogle af de råvarer, jeg har liggende foran mig her. Der er blandt andet lidt rødtunge. De skal fileteres, så skal vi have trukket skinnet af dem, og så skal de op og ligge i den her dampovnsbakke sammen med vores hvide spars, som jeg skræller. De skal tilberedes med lidt dejligt smør på, og de skal have nogenlunde samme tid, så vi kan tilberede dem i den samme bakke. Vi starter med at filetere vores rødtunge her. Den nemmeste måde at filetere en fladfisk på, gør sig gældende for alle fladfisk. Den har et rygben ned her, hvor man kan lægge et fint lille snit ned, hele vejen ned til halen. Og så kan jeg derefter vende min kniv og skære ud langs alle benene her. Og det er vigtigt, at man har en fleksibel kniv, når man gør det her, så man virkelig kan komme ind og få alt kødet med. Så bevæger jeg mig egentlig bare stille og roligt ned langs benene inde på fisken her. Således. Og får trukket nogle pæne filer af den her lille fladfisk. Det samme gør sig gældende på den anden side. Lægger snittet ned. Lægger kniven ned langs benene på fisken. Og trækker stille og roligt filen af her. Så vender man fisken om og gentager på maven. Når man har fileteret fisken, så står man tilbage med skroget. Skroget kan man selvfølgelig gemme og koge fond på til en lækker sauce, eller man kan bruge det til en dejlig, fyldig fiskesuppe. Når man skal have skinnet af sådan en filet, som vi har skåret, så lægger man et lille bitte snit ned her, uden at bryde skinnet. Så drejer man kniven, så den ligger ned langs med skinnet, og så fører man stille og roligt kniven ned langs skærebrættet, mens man bevæger den stille og roligt frem og tilbage, lige så vel som man bevæger skinnet frem og tilbage. Når vi så når ned i den anden ende her, så står vi tilbage med en filet helt uden skind på, som vi kan trimme af for de her små sidefinder. Og så står vi tilbage med en helt ren filet. Jeg har lagt mine rødtungefileter dobbelt herovre, så jeg er sikker på, at de skal have samme tilberedningstid som mine spars. Og nu skal vi til at skrælle vores spars. Det gør vi ved at starte skrællingen fra hovedet af sparsen og trække ned. Så drejer vi stille og roligt for hver gang, vi får skrællet den. Og til sidst ender vi op med en perfekt skrællet lille hvid asparges. En helt almindelig fejltagelse, når vi snakker asparges, er, at folk tror, at de skal knække dem. Problemet er, at der går rigtig meget til spilde. Der er rigtig meget på bunden af den her asparges, som man stadigvæk kan spise og som ikke er trævlet. Så derfor vil jeg gerne komme med en opfordring til, at man vender sig til at skære sin asparges i stedet for. Man kan bruge kniven til ligesom at føle sig frem stille og roligt, hvor er aspargesen travlet, og lige pludselig er der ikke meget mere modstand, så kan man skære den over, hvor den er mør. Selve spildprocenten på den bliver markant mindre, og man får derved mere ud af sin råvarer. Nu er vores asparges klar til at komme over i dampovnsbakken. Der skal selvfølgelig en lille smule smør på, både på aspargesen og på vores rødtunge. En lille smule salt og en lille smule peber. Nu er de egentlig klar til at blive dampet. På Miles dampovne kan man enten vælge direkte vandtilslutning med vand og afløb bag på ovnen, eller benytte sig af de to vandbeholdere, hvor den ene er til ferskvand og den anden er til kondensvand. Den beholder kan naturligvis også gå direkte i opvaskemaskinen, så man har nem rengøring. Nu indstiller vi ovnen til dampprogram, 100 grader, i 4 minutter. Nu vil den eksterne dampgenerator varme vandet op inden bagerst i ovnen og skyde det ind, når dampen er varm nok, så man får en direkte varmepåvirkning.
For at sikre, at ovnen har den præcise temperatur, som vi har angivet i displayet, vil ovnen kontinuerligt skyde den 100 grader varme damp ind i ovnrummet, og derved er der ikke nogen udsvingninger i temperatur ind i ovnrummet. Nu er de 4 minutter gået, og fisken er tilberedt færdig. Anretningen foregår ved, at vi placerer vores asparges på tallerkenen. 4 stykker her. Tager vores dampede fisk. Lægger op ovenpå aspargesen. Jeg har lavet en hollandaise sauce, som vi hælder ud over. Og til sidst pynter vi af med en lille bitte smule bronzefinkel. Et stykke fisk som det her vil normalt i en traditionel bagestegeovn tage 6-8 minutter at tilberede. I dampovnen har vi gjort det på 4 minutter, så udover at være perfekt tilberedt, er det altså også gået hurtigere. Noget, der kan være dejligt i en travl hverdag. Man kan også rigtig ofte bruge dampovnen til at erstatte en gryde på komfuret og dampe sine kartofler, koge sin ris, måske endda også koge noget broccoli. Vi kender alle sammen det med, når vi har tilberedt vores grøntsager i en gryde med vand, at vandet simpelthen skifter farve efter den grøntsag, der nogle gange er. Det er vitaminerne, det er mineralerne, der ligger i vandet, i stedet for at blive ind i grøntsagen. Der kan dampovnen skabe en usynlig film af damp rundt om grøntsagerne og bibevare al næring inde i det emne, man tilbereder. Så det er ikke bare hurtigere og nemmere, det er også sundere. Tusind tak for opmærksomheden, og velbekomme.